God dag og rigtig hjertelig velkommen til mit opdagelse. Kom, jeg håber, at jeres dag er lige så fabulous som min. Jeg har lige fået repareret hele min by her, eller hele min landsby, fordi jeg tænker, det har vi gjort så mange gange før. Men vi kan lige gå i gang med at høste, for jeg tænkte, nu har vi heldigvis ikke nogen farmer herinde, så nu er det mig, der står for alt høstarbejde, så vi skal høste alt det her flax her, vi skal høste alle vores gulerødder, og så skal vi have fikset marken en gang til, så vi får, det bare bliver top dollar, super duper fantastisk. Så det er ellers bare op og komme i gang, og så får vi høstet en masse flax. Og det her flax her, det kan vi så bruge til at få lavet, det skal vi så selvfølgelig lige have tærsket. Og så når vi så har fået det tærsket, så kan vi begynde at få lavet tøj. Og så når vi får begyndt at få lavet tøj, så kan vi begynde at få nogle nye penge for det. Eller få flere penge for det. Og så skal vi selvfølgelig have sået marken til ham med et eller andet lille eller værk. Og jeg tænker, noget af det vi så måske lige skulle prøve at kigge en lille smule på, det var, fordi jeg har lidt på fornemmelsen af, at de der heste der, at de måske eventuelt ikke kan lide hvide eller sådan noget. Eller jeg ved ikke, om vi kan lave animal feed ud af... Om vi kan lave animal feed ud af, hvad hedder det, ud af oath, eller om de skal have gryn det helt for sig selv, eller hvad man nu skal kalde det, sådan så, at, det, hvis det giver mening, sådan lidt umar, i hvert fald i mit hoved, så gør det, at vi gør sådan, så går vi lige den her retning nu. Fordi der burde give nogle point i forhold til det der høste noget der, sådan, så vi kan få det der banket op af. Fordi vi har selvfølgelig i lang tid rent faktisk haft folk til at rende rundt og lave alle de her markarbejdsting her. Og det har jo selvfølgelig gjort, at vi ikke, at jeg ikke rigtig har fået point for det, fordi at jeg bare tænkte, okay, det gider jeg ikke bruge min tid på, fordi det er simpelthen for lang tid at rende rundt og gøre det her, og gå og høste og samle alt det her dillerdallerværk her sammen. Men hvis jeg skal bruge det for, at jeg kan få heste, og jeg kan få... Og jeg kan få, hvad hedder det, køer og grise, og jeg skal komme efter alle de der andre sjove dyr der, så må vi nok heller lige give det en lille indsats. Så nu giver vi det en lille indsats her som farmer, og så lidt mindre som bygningsmedarbejder. Så nu går vi lige, nu, goddammit, der døde min le. Så er det godt, vi stadigvæk har lidt jern her. Jeg ved faktisk ikke meget jeg skal bruge til det. Hvordan, hvis vi skal bygge sådan en, hvad skal vi så bruge? Så skal vi også bruge en lok, og vi skal bruge en stik. Vi skal jo faktisk bruge 4 stykker jern. Super duper. Så vi finder lige 4 stiks og en lok. Det er alligevel hissigt nok, at der skal bruges en lok til sådan noget der. Og så skal vi have 4 af dem der. Sådan der. Det kan godt være, at vi måske skal overveje en lille smule ad om vores... om hvad det er vores indsamler. Vi skal nogle flere til at indsamle sådan noget som sticks og sådan nogle ting. Så, fordi at det var meningen af de der sticks, der... Altså indtil vi har brugt alle vores sticks på at lave opgraderinger og på at bygge et hus og sådan nogle ting. Så. Men det var også meningen, at vi skulle bruge nogle af alle de der sticks der til at lave hegn for. Sådan som vi havde rundt omkring, sådan så vi kunne få tegnet de sidste veje og sådan nogle ting sager op. Men det holder jo åbenbart en lille smule hårdt med at få det fikst. Sådan der, så fik vi jo sådan en ny en. Sådan der... Nu skulle bare lige have undulert de sidste af det her flax-ting her. Joink. Så er der der. Øj, den er god, den her. Den er føles skarp. Eller noget. Det siger historien ingenting om. Så er der. Og jeg ved ikke lige om, at der er nogen forskel på, om vi går og høster i regnvejr. Og jeg synes sådan set, det er lidt nederen, at det stadigvæk er regnvejr. Fordi det var også regnvejr i sidste afsnit, og det er stadigvæk regnvejr. Og det bliver ved med at regne. Der ramte vi den dad. Så er det der, og afsted med den der. Herover her til, så er det der. Upti, så er det der. Den der. Upti, så mangler vi. Hvor mangler vi der? Jang! Jik! Så er det der, så kan vi lige pakke den der væk. Og så skal vi lige samle det her op. Ja, nu er der nogen, der har smidt det over det hele. Og det kan selvfølgelig godt være en lille smule besværligt at se, men det må vi lige, det finder vi jo nok ud af. Udover at vi selvfølgelig får en masse flaxfrø, som vi sådan umiddelbart i. Nogle af dem kan vi selvfølgelig sælge, og noget af det kan vi jo så selvfølgelig, kan vi selvfølgelig gemme på. Så får vi, altså udover det, så får vi også en masse strå, så vi skal have sat hende der, så kan vi komme i gang med at få lavet flere linen threads og sådan nogle ting. Så altså, det tænker jeg sådan set, det er super fint. Og vi havde jo flax på stort set. Altså på alle vores marker, så det var noget med 80, vi har sået. Så skal vi lige se til, hvor meget vi rent faktisk får ud af 80. Jeg ved ikke, om vi får 600 eller andet, ligesom vi fik 633 stykker ryg ud af det. Fordi det var alligevel en rumchat. Hvis man så ikke lige helt kan se, hvor de er henne, så trykker man lige på den her, for så kan man se, så kommer alle de der gule pletter derfra, eller orange farve
felter frem, og så får vi lige dem alle sammen med op. Så kan vi bare, eller så er det jo ellers bare om at komme i gang. Jeg tænker alligevel, det giver alligevel en rumchat. Jeg har taget de der tre, jeg kom til at fejle høst over på den anden side. Der var jeg altså lige kom til, der var jeg altså høstet. Så der var lige lidt ekstra inde i den, men det synes man, at det er sådan rimelig okay det her. Så har vi selvfølgelig endelig en mark mere, og den her, og de her marker, dem skal vi så såde til med noget mere. Det ved jeg ikke lige helt ad. Jeg håber, vi har noget. Altså, vi har rot nok, og det tvivler jeg altså på, vi har. Nu må vi lige se til, om vi har fået noget mere rot et eller andet sted. Vi har selvfølgelig sat en til at stå og lave ristet fisk. Det må vi lige se til. Alternativt så er sådan noget ristet fisk og sådan noget. Så det er vi jo sådan ligesom må leve af. Sådan fik vi det hele samlet op nu. Det ser sådan ud. Nu tror jeg faktisk, vi har fået samlet det hele op på den her mark her. Så indtil videre så har vi 272 stykker flax. Og det var så plus de der tre, der var over på den der side derovre. Så det er ikke så ringet da. Så er det ellers bare om at komme i gang igen. Whoopty. Jeg skulle nok have gået den anden vej, så det ikke landede inde midt i hegnet, men hvad ved jeg? Det er faktisk det er meget fedt det her, og så jeg kan faktisk godt lide grafikken. Det irriterer mig en lille smule, at man ikke kan, at man ikke kan zoome ud til tredje person, fordi det kunne være rigtig fedt. Og se den her mekanisme på en som egen figur, eller hvad man skal kalde det. Det synes jeg er lidt synd, at man ikke kan det, at man ikke kan gå i third person view. Men jeg tror, at det har noget at gøre med, at det er fordi, at på et eller andet tidspunkt, jeg mener, jeg har læst mig frem til, at der kommer customization af vores figur på et eller andet tidspunkt, så man selv kan begynde at tegne sig selv, eller hvad man skal kalde det, sådan inden for rimelighedens grænser, inden for det, som at der ligesom er rammen for det her spil her. Det kunne være rigtig fedt. Jeg ved det ikke. Jeg synes, jeg har læst et eller andet sted, eller så er nogen, der har fortalt mig det, eller sådan noget den stil. Men det kunne være rigtig fedt, hvis man kunne det, sådan som man ligesom kunne lave sig selv, eller sådan noget den stil. Det kunne også være, jeg ved ikke, om det giver mening, måske en lille smule, men det kunne også være fedt nok, hvis man kunne spille som dame, eller sådan noget stil. Bortset fra, at man så kommer til at gå to år på barselsorlov. Så det ved jeg ikke lige helt ad, om det er sådan game-wise er super smart, at man gør. Så det er måske meget fornuftigt, at man spiller som mand. Og ja, det er ikke mig, der har lavet. Det er ikke mig, der har lavet reglerne i middelalderen. Så don't shoot the messenger. Nu har jeg også sagt, at jeg synes, at det kunne være fedt, at man kunne spille som dame. Så skal vi lige have sat de der op, så er det også bare en diskussion, vi bare fuldstændig skal lade ligge. Så skal vi jo ellers bare hele vejen raden rundt her, fordi der må være masser af de her også på den her mark her. Selvom der lige var to blanke pletter. Så selv i Medieval Dynasty, der har vi også, held i dag. Og hvis I rigtig godt kan lide se mig gå og svede her, fordi jeg går ud, hvor man sveder, når man svinger sådan en led der. Umiddelbart tænker jeg, at man får det lidt lummert, når man går og gør det. Selvom at det er regnvejr. Så kan I vise det super, at ville smide videoen af et like, hvis I har nogle kommentarer eller noget andet til det, som at vi sidder og foretager os her de sidste par afsnit, så kan I vise det super, at ville smide videoen af et like. Så er det der. Så nu, altså jeg tænker, vi får boostet vores farming skills rimelig hæftigt lige i dag. Det satser jeg i hvert fald en lille smule på. Jeg ved ikke, om jeg får et eller et halvt point hver gang, at jeg har swinget den der led, eller hver gang, at de har høstet et eller andet. Det håber jeg en lille smule på. Bare lige lidt. Der må være noget tilbage. Super, der var lige tre derovre. Så skal vi også samle alle gulerødderne sammen. Og så skal vi lige finde ud af, hvad vi så eventuelt skal have sået på de der marker, der er efterfølgende. Men jeg ved ikke lige helt. Jeg synes faktisk også, det er en fed mekanisme, at de der farmers der, at de ikke kan farme, hvis der ikke er manure. Eller de ikke kan lave noget på marken, hvis der ikke er manure. Jeg synes så til gengæld, at det er fedt, at man ikke kan så på marken, eller man ikke kan pløje marken, medmindre at man har manure i sit inventory. Det synes jeg sådan set faktisk, det er lidt synd. Så 501 fik vi ud af alle de her, alt det vi har lavet her, plus de der tre rækker, som jeg var kommet til at lave. Så skal vi have plukket alle de her gulerødder her. Jeg tænker ikke, der er ikke så mange gulerødder, men der er selvfølgelig lige en rumchat. Og dem tænker vi prøver at smide ind i den der foderkast der, og så sætter vi hende til at lave hende der tavernedamen
Så får hun alle de her gulerødder, og så tænker jeg, at vi sætter hende til at lave, hvad det nu lige er, at vi kan bruge gulerødder til, stews eller sådan noget den stil. Når nu at vi ikke havde noget, at vi fandt ud af sidste gang, at fordi at vi lige pludselig fik sådan en skift der med det hele, så gik alt vores, så gik alt vores kål til. Så det sidste kål vi havde, det blev dårligt, og det skal man lade være med at spise. Det tørste vi også lige ud til slutningen i weekenden, så der fik vi lige lidt ekstra spænding. Så fik vi, hvor mange stykker gulerødder fik vi ud af? 154 gulerødder. Super, super. Der tænker jeg, der kan vi få en del stew eller purr eller something ud af. Så der tænker jeg sådan set, det er rimelig okay. Så har vi fået høstet det hele. Det tog lige, 10 minutter eller sådan noget stik, så har vi fået høstet alle vores marker. Og det har jeg altid siddet og klaret over. Jeg synes, det tog mega lang tid. Så hvis vi nu lige tager de der, og så putter vi lige dem der over i. Boink. Så var der 100 af de der. Og så skal vi trykke på den der, så går vi ind i management. Og så skal vi lige finde vores bygning. Og så finder vi vores taverne. Så taverne. Så trykker vi på den der, og så trykker vi herover på den der. Og så du worker på det der. Der skal man bruge cabbage, og du skal bruge kød. Og så skal du bruge til, er det stew? Det er stew. Så i stedet for det der, fordi dem har du ikke rigtig noget af. Dem har du ikke rigtig noget af, så det kan du lige så godt lade være med. Så kan du gå i gang med at lave, stews. Så du går i gang med at lave stews. Så laver du dem. Det tænker jeg sådan set, det bliver vi glade for i det lange løb. Hvad har vi eventuelt lært i? Hold op, men hun har allerede lavet 4 ristede fisk. Super duper. Hun er bare super effektiv. Det er vel så til gengæld også lige til hendes forsvar, så lige sige, at hun er ikke født. Hun er altså ikke født som taverne medarbejder. Det er hun altså ikke. Så det er fair nok, at hun ikke er sådan super skarp til lige lynhurtigt at få lavet det. Men jeg tænker lidt, at hun... Altså det hjælper så selvfølgelig ikke noget, du står derovre. Du skal stå herovre, hvis du skal lave det der. Okay. Det lader vi bare lige ligge der. Inden vi går i gang med at tærske alt det her. Og jeg tænker rent faktisk lige, at vi klipper ud, at jeg tærsker det her. Fordi det kommer alligevel 501. Det er så 1002, og så skal vi dividere 1002 med 60, så får I det antal minutter. Det kan I selv regne ud, hvor lang tid det er. Jeg tænker, det er længe rigeligt tid til, at I ikke gider kigge på det alligevel. Alternativt, så skal du lave timelapse, men det er måske også noget fjolle noget at lave timelapse af, hvis jeg skulle være helt ærlig. Ved du hvad, Stanibor, du får lige lov til at holde et pause, fordi nu hapser jeg lige den her, og så mens at den står godt det, så det slukker vi lige af, fordi det tager et sekund per stykke. Og så får vi lige kigget til, hvor mange point vi rent faktisk er ved at være oppe på. Men jeg bliver lige færdig med det her, og så kommer I tilbage igen, når jeg vil være færdig med at stå og banke på din pinde her. Ja, jeg er så stadigvæk i gang med at tærske. Der er gået, jeg ved ikke, hvor lang tid. Men I kan lige få lov til at få det sidste med, fordi så kan I lige få fyret min lille ramse af. Hvis I rigtig godt kan lide det, I ser i dag, så kan I vise det super. Lad mig lige smide videoen her et like. Hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet til det, som vi sidder og laver, så er I naturligvis også rigtig, rigtig, rigtig hjerteligt velkommen til at komme med dem. Og hvis I er sprit nye her til min kanal, så må I naturligvis rigtig, rigtig, rigtig gerne trykke på den der lille røde knap for at få det stoppet ned på. Og husk også at trykke på klokken lige ved siden af, så får I nemlig en notifikation, hver gang der kommer en ny video fra min side af. Og så lige umiddelbart, så er I super, super seje til at gøre det, og det sætter jeg enormt stor pris på. Og så selvom at vi har nået de 1000 abonnenter, så er det jo ikke fordi, at vi er færdige med at skære abonnenter her på min kanal. Vi har fået unlocket en ny bygning, vi har fået unlocket taverne nummer 3. Super duper. Så vi har fået noget technology, og så var det under taverne. Det var så ikke herinde under. Det er jo under crafting. Det er under crafting. Okay, så vi får crafting af at stå bank på det der. Så det vil sige, at nu har vi 10.000 point i crafting. Så vi har 10.512 point af dem. Vi har 1.475 point i farming. Så nu har vi fået lukket op for barn nummer 2. Den har vi haft et stykke tid. Og så har vi... Det nærmer sig. Ja, jeg ved ikke, om den skiller her ved 2.000 eller sådan noget. Det er den streg der. Så... Ja, men det, trods alt, så er det ikke også blevet mørkt, mens vi har stået og banket på de der, så det var bare super fantastisk. Så har vi 501 flag seats. Det er alligevel også en rumchat. Så dem har vi rimelig mange af. Så har vi mange af de der stalks også, men vi kan ikke have alle de der stalks her inde i. Så okay, super duper. Alternativt, så skal vi slæbe nogle af dem her over ad. Så nu tager vi lige de her stalks, de her vi har her. Dem kan vi lige smide herover i. Whoopty, så smider vi lidt af herover i. Womp, womp. Så røg de her ind i.
fordi så tænker jeg, at vi kan, så tænker jeg, at vi management-wise, så vi går ind og den der, så finder vi lige vores sygestue. Sygestue nummer 1. Sygestue nummer 1, der har vi Ildesvær, hun er sygemester herinde i, og hun laver de der føde cabbage der, så hvis vi nu lige laver en lille smule om på det, sådan så hun ikke kun laver dem, selvom at, det er lidt dem, vi tjener penge på, så kan hun lige lave nogle linen threads også. Vi giver den lige et hak længere nedad, så er det der. Og det går, hvad vi lige skal gøre lidt sådan der, og så smider vi lige et par procenter på den der også, fordi så laver hun nemlig også linen fabrics. Sådan der, så burde der være sådan rimelig styr på det, og så kan vi lige tage de sidste stolks over os, så vi har alle stød, alle de her, hvor blev de af, de der, bum, de der, dem tager vi også lige med. Det er derfor, vi skal have for mange af de her ind i, fordi der er ikke så meget plads i den der, så måske det er lidt derfor, vi måske skulle opgradere vores barn til en barn nummer 2 eller barn nummer 3 i stedet for. Det må vi lige finde ud af, om det er noget, vi lige sådan lige kaster os over. Nu hælder vi lige alle de der, der er ikke nok plads ind i det, hvorfor er der ikke det? Det er fordi, der er 145 lokser ind i. Okay, så vi skal lige flytte nogle loks også. Super, super. Så det gør vi da lige, så vi flytter lige nogle loks. Super, F accepterer. Kan vi bevæge os nu? Det kan vi stadigvæk godt. Vi kan lige klemme os herovre. Så skal vi trykke på tab igen, og så skal vi trykke på inventory, og så skal vi trykke på loks, og så trykker vi på X og F og F, og der, bum, så faldt de ned der, så skal vi bare lige, så kan vi lige tage nogle flere. Herover, vi skal selvfølgelig have lavet nogle af de her om til, vi skal lave nogle af de her logs, og dem skal vi lave op til firewoods også, sådan så vi har det. Så er det der, så hopper vi herover en gang til, så der, vi skal lige have flyttet nogle af de her logs her. Ja, super, og vi har stadigvæk ikke nogen torch, så vi skal stadigvæk trykke på den der. Så er det der, så skal vi lige have den der, F, dut, dut, dut. Så er det der, så faldt de også ned, så er det der, så burde der, så er der kommet lidt mere pladser i. Vi tager lige nogle flere. F. Vi kan måske, altså vi kan ikke tage så mange, fordi at så bliver vi overcumbered. Så siger vi accepterer igen, og så løber vi, går vi herover, så vi kan stadigvæk ikke løbe. Og det er selvfølgelig blevet mørkt nu, så det er bare super fantastisk. Det er super fantastisk. Så nu kan vi stort set ingenting se. Vi har selvfølgelig også alle de der guldrødsfrø der, som vi måske også lige skulle overveje, hvad solen i luften vi skal have gjort ved. Jeg ved faktisk heller ikke lige, altså vi har alle de der planker der også. Alternativt så er det fordi, at vi måske skulle overveje og og sælge nogle af dem, fordi at jeg ved ikke, altså det er meningen, at vi skal bruge plankerne til at lave, jeg tror, det er meningen, at vi skal bruge plankerne til at lave forskellige former for redskaber med. Så det skal vi lige have fundet ud af, hvordan vi eventuelt også får sat det i værk. Så det kan være, at vi skal flytte en over til at være, hvad hedder det, sådan her, så kan de være der i alle sammen. Så det kan være, at vi skal have flyttet en over ad til en over i smed, i stedet for, fordi en over i smed, der kan vi lave alle de der træredskaber og sådan nogle ting, så det kan vi lige løbe herover og kigge. For jeg mener nemlig herover i træwoodshoppen herover, der kan vi jo lave der kan vi jo lave nogle sjove ting herover i. Er det den her? Der kan vi jo lave sådan alle de her, der kan vi lave nogle af alle de her ting her. Jeg ved ikke, hvor mange af dem der skal bruge en jeg ved ikke, om der er nogen af dem der sådan skal bruge en planke. Eller om det er mere eller mindre til throwing rocks. Så jeg ved ikke ad, hvor vi skal bruge det henne af, de der, altså, de der planker der, jeg kan ikke huske, hvad det var, vi skulle bruge dem til. Fordi at alternativt, så var det jo at have nogle crafting, og så var det sådan noget, det var heller ikke herinde under, var det herinde under, og så under others. Ikke lige umiddelbart, nej. Jeg ved ikke, om der er nogen af de her fences her, der skal bruge planker. Nej. Så er det måske under furnitures. Planker, en plank, en lock. Lock, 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 lock. Så vi kan, jeg ved ikke, om vi skal bruge planker kun til det der. Eller om der var nogen af husene, hvor vi også skulle bruge en planke, det kan jeg altså ikke lige helt huske. Jeg mener, måske nogle af de der trætage der skulle bruges planker til. Men nu har vi i hvert fald planker nok, så det ved jeg ikke lige helt ad. Men vi har seks rot her. Det er ikke helt nok. Har vi rot over i den her? Ikke der minder om rock eller rot. Og har vi rot over i den her over herover? Er der noget derover der er blevet til rot? Ikke
ikke lige umiddelbart. Så de der krise der, de kommer altså tættere og tættere, tættere på, som værende en rigtig god idé. Hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg kunne selvfølgelig også bare rette rundt med det her kød her i lommen. Fordi så bliver det hurtigere til, så bliver det hurtigere til, til rødden kød. Fordi nu de der, de er på... det må vi lige sætte, fordi det er sommer. Altså, vi kan ikke rigtig så noget alligevel, fordi vi kan ikke så, vi kan ikke så hverken hvede, eller oath, eller ry, eller sådan noget, men vi kan så kål. Vi kan så kål, vi kan så cabbage, men vi skal nok ikke have så meget cabbage. Så spørgsmålet er, om så når det er røde, og så kan vi vel så hvede, eller sådan noget på vores marker herover eller ry. Eller et eller andet, fordi vi har masser af det jo. Altså vi har i hvert fald, vi har i hvert fald, fordi der var 80 marker, så vi har, vi har rimelig mange af de der, altså både ry og hvede, så vi har masser af det som sådan. Så det kunne lige, vi sådan umiddelbart mangler, mangler de ting der, men vi vil også gerne være fri for lige at smide den på markerne lige nu, mest af alt, fordi vi vil gerne have sådan, så vi kan gemme det. Så lige nu der får de bare lige lov til at stå. Og herover kommer der så beetroot på resten herover. Det skal vi lige se til. Hvis vi lige hopper, hvis vi lige hopper herind i, og så management, og så siger vi lige mark, og så, så er det den der. Så vi lige på den. Så der vil sige, der er, hvor mange er der? Der er 5. Så der er 20 felter, hvor vi eventuelt kunne så kål i. Så det vil sige, så skal vi bruge 20 stykker fertilizer. Og vi har lige pt, har vi hvor meget fertilizer? I øjeblikket har vi 5, så vi skal bruge 15 stykker fertilizer mere. Der er simpelthen ikke plads til mere over i den her. Goddammit. Og vi havde også en forfærdelig masse carrot seeds. Dem kan vi nok heller ikke smide i, men vi kan tage nogle af alle de der. Så der kan vi godt tage en 400 stykker af dem, eller sådan noget af den stil. Sådan der, så kan vi smide dem derover i, og vi kan smide det der kød derover i. Der er stadigvæk ikke de plads derover i, men det er så også fint nok. Fordi så har vi 400 grains, som vi kan løbe op og sælge. Så dem kan vi få penge for. Så har vi stadigvæk flax grains nok, så har vi 138 stykker flax grains mere. Så det skal være, at vi kan tage, vi kan lige tage 38 af dem her også. Så kan vi sælge de der 438, for vi skal ikke rigtig bruge så mange grains alligevel. Fordi så har vi til en ny omgangssåning, og vi har en til en ny omgangssåning af hvede, og en ny omgangssåning af grain, og vi har en ny omgangssåning af det der. Vi har også sådan, så vi kan lave nogle flere løg, vi har også sådan, så vi kan... Vi har masser af de der, dem behøver vi måske heller ikke have så mange af, så vi kan måske også godt lige tage nogle af dem med. 41, så er der 50 af dem, og så er der 50 cabbage og sådan nogle ting. Så kan vi måske lige overveje at få solgt nogle af alle de der stumper der. Det tænker jeg sådan set, det er jo fint nok. Så vi sælger alle de der frø der. Og så er det bare super duper. Så kan vi få lavet noget mere, så kan vi eventuelt få investeret os i noget mere. Jeg så få investeret os i noget mere fertilizer, for der går alligevel 2 dage inden, at det bliver helt done, det der kød der, som vi har til at ligge og rådne derinde i. Fordi det tager, så sådan jeg lige umiddelbart tænker, så tror jeg faktisk, det tager længere tid, når det ligger herinde i, end når det er alle mulige andre steder. Vi kunne måske også til de der 22 æg der, dem vil vi også godt lige putte i lommen. Så nu har vi også 22 æg i lommen, det bliver super fantastisk løbetur, vi skal ud på her, når det engang bliver lyst en gang i morgen. Så skal vi have solgt nogle af de her stumper her, der prøver, så jeg tænker jeg faktisk, at i morgen, når vi sådan lige tager, når vi lige skal ud og løbe, så tænker jeg faktisk, at vi prøver at løbe herover ad til. Jeg ser, om de har heste herover ved den kære, eller så må vi løbe over ad til nogle af de andre byer. For vi skal finde ud af, hvor de har de der heste hen der, også mest af alt bare for at finde ud af, hvad sul i luften en hest, den eventuelt måtte koste at have sig. Jeg tror faktisk godt, man kan spise. Vi kan faktisk godt spise æg rå, men det er ikke lige helt om det er sådan super fantastisk. Vi lægger også lige til at sove.
sådan der. Så vi, lagt os til at sove, og så siger vi, godmorgen, verden, vi ses. Og vi skal lige se, var det eventuelt herinde ved dig? Og vi skal lige op på bakken. Det var dig. Prøv at se, du ved, det var så, hun er da sød. Eller, den er da sød. Det er i hvert fald en fin lignende en. Vi kan høre kyllingerne, de pipler rundt herude. Men... jeg kan ikke rigtig se mine høns nogen steder. Nå, det kan man ikke. Eller, det, jeg ved ikke, om man kan. Nå, jeg skal lige løbe en lille tur. Så vi skal selvfølgelig løbe lidt langt. Fordi vi skal hele overvejen den der retning der. Så løber vi derover ad til, og så får vi lige styr på det. Med at få solgt vores dubber. Det kan være, at vi lige får købt 15 stykker fertilizer. Nu er vi lige ved lave udløb, så vi kan få sået noget cabbage. Og så kan vi høste vores cabbage. Og så må vi lige finde ud af, så håber vi en lille bit smule på, at noget af alt det der rot der, eller alt det der kød der, at det bliver til rot, sådan, så vi kan få det lavet til manure. Og når vi så får det lavet til manure, så har vi til, så vi kan så hvede eller ry på vores marker. Og så får vi nogle nye strå og alt muligt andet. Og så får vi nogle nye afgrøder, vi eventuelt kan sælge. Eller nogle nye kornsorter, vi eventuelt kan sælge. Og så på et eller andet tidspunkt, så kommer vi op dertil, hvor at vi kan begynde at forhåbentlig at investere i nogle af alle de der andre sjove ting og sager med hensyn til vores farmingsbygninger. Fordi det kunne være mega fedt, hvis vi kunne få os en ko, eller vi kunne få os en, hvad hedder det... eller få os nogle grise, altså vi kan teorien sådan set godt få gris, men problemet er bare lige pt, at vi sådan har løbet en lille bit smule tør for, eller vi har løbet en helt vildt meget tør for penge, men vi har ikke så mega mange penge til at kan købe nye skills. På et eller andet tidspunkt, så kunne det være mega fedt, hvis vi kunne slippe for at skulle betale alle de der penge, der er i skat. Det kunne være ret fedt, hvis at vi kunne slippe for det. Men jeg har måske en idé om, at for at vi ligesom måske kommer der til, for jeg tror nemlig, det er endgamet, der ligger med Unicos, fordi vi har fundet ud af, at han måske ikke helt har ren mel i posen. Det fandt vi ud af for nogle afsnit siden, at han måske ikke helt har ren mel i posen. Så derfor så kunne det måske være meget praktisk med, at vi lige fik fundet ud af et eller andet. Så nu er vi ikke kommet herover til, så der er vi de der to der, så vi skal lige have fundet nogen, vi kan handle med. Hvor er han eventuelt henne? Jeg tror, han render rundt ude i marken. Det er Bergegodt herovre. Jeg tænker, han plejer gerne at kunne lide os. Hey, Doggobert. Kan du ikke lige vise mig din vare? Han har heldigvis noget fertilizer. Det var sådan set fint. Prøv at se, jeg har lige noget til dig. Du kan lige få lov til at købe de her 22 æg. Dem får vi én penge for. Og så har vi alle de her flagseed her. Ved du hvad, dem kan du rent faktisk også godt få lov til at købe. Stort set alle. Så der var... Du kan du faktisk stort set ikke. Så hvis du nu bare lige køber... hvis du nu køber... Så har du 700-800... Vi gør lige sådan, så vi er sikre på, at han har i hvert fald bare lige en lille smule. Så der, så køber du dem der mig. Og så køber jeg lige lidt af dig. Og jeg skal bruge 15 stykker af de her. Så har du lige lidt flere penge. Så kan du nemlig få lov til at købe de her af mig. Kan du ikke? Jo. Så har du 100 penge tilbage. Skal vi ikke sige, at det går nok? Og ved du hvad, så går jeg lige ind og spørger din kone ad, om hun eventuelt også har nogle kontanter. Fordi så får vi... Okay, så der var gederne herovre. Og sådan et gede ting her, den koster 1.900. Jesus Christ. Og et lam koster 1.900, og en gedde, det er en pige, og... Jesus Christ, de kænker, de er dyr, de er der mega dyr. I'll have to go now. Jesus Christ. Det var den falske bygning. Halløjsa der, har du tidlig et øjeblik? Hvordan har du haft det på det sidste? Nå, okay, det var da fint nok. Kan du ikke lige vise mig din vare? Prøv at se her, jeg har faktisk lige noget, du gerne vil få lov til at købe mig. Så jeg har faktisk alle dem her. Vil du ikke købe dem af mig? Det vil du gerne, kan jeg se. Så der. Mange tak for det. Super duper. Så har hun købt alle dem af mig. Super, så tror jeg faktisk ikke. Så jeg bliver nødt til at gå igen. Vi ses. Så løber jeg lige hjem med alle de her. Hvad har vi af cash? Nu har vi 3.667 penge igen. Så det var ikke så ringet, altså det gav faktisk rimelig okay.
Det ser ikke ud som om, at min back her... Okay, så er der, nu er min back opdateret igen. Det var super fint. Så er der der. Så skal vi selvfølgelig bare hjem, og så skal vi have smidt det her med nyre her på vores... så skal vi have smidt det her med nyre her på marken. Og så kan vi lige få sået noget kål. Og så det er bare super duper. Så kan vi komme i gang med at høste kål på et eller andet tidspunkt, når det nu lige er, at der kommer kål. Og så kan vi få høstsået sådan noget som... så kan vi få sået... så kan vi få sået hvide og sådan nogle andre ting, så efterfølgende, og så bliver alt bare super duper, så vi skal finde vores, vi skal finde vores hakke igen, og vi skal finde, og så, og så nogle ting, så, men vi skal, det hjælper ikke noget at gå og smide manure og hakke på alle markerne nu her, fordi selvom at vi gør det, så vil de, så når vi kommer til årsskiftet fra sommer til efterår, så vil de misse, at vi har smidt, at vi har smidt manure på. Men de havde heller ingen heste deroppe, kunne jeg se, fordi det var stort set de samme bygninger. Så jeg har absolut overhovedet ikke nogen anelse om, at vi finder de der heste henad, men jeg tænker sådan, en heste er sikkert stjernedyr alligevel ikke, fordi hvis et lam koster 1.900, så tør jeg næsten ikke tænke på, hvad et følge koster. Fordi at, og en, hvad var det, en kald, den kostede... Er vi på vej den falske vej? Hvorfor siger I ikke noget? Der, så kommer vi jo aldrig nogensinde hjem. Nå, jeg løber lige hjem, og så får vi lige, fikse marken derovre, og så er det bare super. Så vi ses lige, når jeg kommer hjem. Vi så kommer hjem igen. Jeg har lige lagt mærke til noget. Okay, nå, hun var der. Og så troede jeg faktisk, at der var noget galt, eftersom at hun ikke var gået i gang med arbejde nu. Men det kan godt være, det var, fordi jeg har været op så god tid. Jeg bare har været så stjernehurtigt, så hun er slet ikke noget møde på arbejde endnu. Den risiko der er selvfølgelig også til sted. Men jeg har lige fundet ud af en ting. Prøv lige at se her. Alberetta, hun har simpelthen også fået sig en eller anden. Så hun har fået Gustava. Så nu har vi faktisk hele tre møder i vores by. Så nu vælter vi os lige pludselig i småfolk her. Det er fuldstændig crazy. Jeg har fået fundet noget mere fertilizer, så vi lige kan få det jævlet ud på den her, på de her stykker her. Så det får vi lige smidt ud. Så det... så kræver det selvfølgelig, at vi lige har den, der er hævet op, ikke? For ellers så hjælper det ikke sådan mega meget. Okay, det prøver vi lige igen. Sådan der. Så kom der med en nyere ud. Eller fertilizer. Og den der skal også have lidt. Og du skal have lidt. Og du må også gerne få lidt. Ja, sådan der. Og så skal vi lige have smidt lidt på herovre. Og så skal vi så har jeg taget 20 cabbage. Få jer med. Sådan så vi kan få smidt cabbage ud ovenpå. Nu skal vi selvfølgelig lige først og fremmest lige have, at det her er gået til. Og så tænker jeg sådan set faktisk, at nu får vi endnu flere point til vores farme. Sådan så at vi kan komme deroppe af til, hvor vi begynder at få nogle af de der dyr, der som vi ligesom mangler. Fordi at jeg har lidt på problemet af det, der vi er gået koldt. Fordi at, jeg tror faktisk, at alle de der andre ting, altså sådan noget som gathering og... crafting og hvad ved jeg, det har vi rimelig godt styr på, men det her med at få styr på markerne og få vores landbrugs farming skills op, de er altså noget mindre, og jeg tror også ikke, vi får ikke så meget ud af at gå og plukke, hvad skal man sige, så skal vi lige have fundet vores, hakke, den har jeg nemlig også lige været over hen, så den smider vi lige på trætal, så har vi trætal, og der finder vi lige vores hakke, så har vi vores jernhakke. Jeg ved ikke ad, om det går hurtigere, eller om det går bedre. Jeg satte en lille smule på, at den holder lidt bedre, end den der træhakke, vi havde før. Det satte jeg en lille smule på, fordi vi kan lige prøve at se herovre. Lad os se, hvis vi nu går herover til, hvor vi har gjort et eller andet. Vi kan ikke gøre noget ved det her, hvor vi ikke har smidt fertilizer på, så vi kan ikke rigtig så ovenpå det. Og det synes jeg sådan set, det er lidt... Altså, på den ene side så er det også fint nok, men på den anden side så er det også en lille smule tragisk, at det skal man have, fordi at det er jo ikke, altså, hvad kan man sige, ja, jeg ved ikke lige helt, altså jeg synes måske, at man godt kunne overveje det, sådan at det ser ud som om, at den dør ikke helt så hurtigt, som vores træhakke, det tænker jeg sådan set, det er fint nok, så det var en god nok investering. Så skal vi bare lige have lavet den om til, så får vi lige smidt de der cabbage der i. Så går vi ellers bare i gang. Så skal der smides kål på, så får vi kål over det hele. Og så kan hende, vores taverndame, så kan hun komme til at lave... nu er hun blevet sat til at lave stews, fordi vi har høstet alle de der gulerødder der. Så når vi så har alle de der gul, så får hun alt det her kål her, så kan hun gå i gang med at lave porridge. Og så når hun har lavet alle de der porridge der, så kan hun komme i gang med, fordi vi har de der beetroots også. Så kan hun begynde at lave...
så kan hun begynde at lave suppe til os. Og når hun så har lavet suppe til os, så ved jeg ikke lige helt, så kan hun komme i gang med at riste fisk en gang til. Og så må vi leve det. Og det tænker jeg, det kommer vi nok rimelig langt med. Og så bliver hun forhåbentlig også bedre og bedre til at være kromutter, sådan, så det kommer til at gå en lille smule stærkere. Altså som sagt, så det er jo ikke lige hendes umiddelbart bedt at være tavernedame. Og det tænker jeg sådan set også, det er også fair nok. Men her i Karsten Kammervæld, der bliver man altså testet, og så får man lov til at prøve at lave nogle ting, som man måske ikke altid lige har prøvet at teste. Og det synes jeg sådan set, det er fint nok. Det passer lige subluber, at min pose den gik i stykker, når vi alligevel var færdig med at så over det hele. Jeg kan se det, fordi at vores høne den går her, og så har vi de små kyllinger, de var der. Så der har vi vores hankylling, og der har vi damekylling, eller pigekylling, og herovre der har vi en kylling mere. Eller, det er jo så blevet til en høne. Jeg ved altså ikke, altså det kunne være fedt nok, hvis man kunne sælge på dem, fordi at, så når man ligesom begynder at få flere, så gav det mening, at man også kunne begynde at sælge på sin hønser og sådan nogle ting, fordi så var man jo sikker på, at man blev ved med at have det der flow hele vejen igennem. But anyways, så fik vi gjort det der, så skal vi lige kigge herind, så skal vi kigge herover på technology, så skal vi lige kigge på den der farming en der. Nu er vi på 1501 point. Det var alligevel ikke så ringt, da jeg lige at få gjort det der. Og så fik vi lukket op for et eller andet technology. Hvad var det for noget? Det var til vand 3, det var ikke den. Var det barn nummer 2? Jeg tror det var barn nummer 2, vi fik fyldt op på her. Så nu er den også klar. Så nu kan vi, der kan sandsynligvis være mere i den, end der kan være i den anden. Og det tænker jeg, at det er super fjong. Og det næste vi får, når vi får bygget noget mere, det er, at vi får åbnet op for woodshed nummer 2 og palstader og mine, og så får vi forhåbentlig åbnet op for de sidste huse hernede og sådan nogle ting. Så der er stadigvæk lige et rumshed vej, inden at vi når hele vejen igennem. Og det tænker jeg sådan set, det er fint nok. Altså, jeg hygger mig stadigvæk mega meget med det her Mit Evil Dynasty. Jeg ved ikke, om I også stadigvæk synes, at det er mega sjovt. Og det kan jo vise super, at vi lige at smide videoen her et like, og hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet til det, som at vi sidder og foretager os, så er I som så vanligt altid rigtig hjertelig velkommen til lige at komme med dem. Og hvis I er sprit nye til min kanal, så er rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber, I nyder det her lige så meget, som at jeg stadigvæk nyder at sidde og lave det. Nu skal vi lige have lavet lidt firewood her, så det kan vi lige så godt gå i gang med. Og mens jeg så godt det, så kan jeg jo sige, hvis I rigtig godt kunne lide det så i dag, så husk endelig at smide videoen her et like. Hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet det, som jeg sidder og foretager, så er I naturligvis også rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Og hvis I er sprit nyere til min kanal, så er I rigtig, rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber virkelig, at I har nydt det så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap oppe på, der står på. Og når jeg trykker på den der lille røde knap oppe på, der står på, så husk endelig også at trykke på klokken lige ved siden af. Og så er der ikke så meget andet at sige. Mange tak, fordi I så med. Og indtil næste gang. Og hvis jeg ser med hele vejen herhen til, så endnu mange gange tak, fordi at viewtime er åbenbart noget, som jeg sådan skal være ekstra opmærksom på, når man nu har fået 1000 subscribers, men det er super. Men som sagt, indtil næste gang, husk at passe rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Karsten Kammer. Vi ses til meget mere. Mit Evil Dynasty.